Alle sammen. Hey. Vi alle sammen kan se, så har vi ikke baby. Hun er nedenunder og får det der oxygen ind i kroppen. Fordi hun stadig har lidt svært ved at trække vejret, som vi har lavet en video om tidligere. Men der kan enten være det vand i lungerne, eller en lille smule inflammatorisk, et eller andet. Inflammation, det er det, hedder. Inde i lungerne. De har taget en eller anden x-ray, som ligesom kunne vise noget, men det var meget lidt, der var der, hvis det overhovedet er noget. Så det er det. Så vi bare sådan står sammen om det og beder for det, og vi gerne snart se vores lille baby. Det er det. Så det var sådan lidt, man står i det der, hvad skal man gøre, og så kan man give alle mulige mediciner, så vi tror også bare, at Gud han kan gøre det. Altså, han er fuldstændig styr på det. Det har han jo. Han holder en baby, og det er jo ikke meningen, at baby skal være dernede nu. Det tror jeg ikke på. Det er det. Så skal vi ikke se mirakelskat? Jo, vi ser mirakel. Vi har bedt for det, og det var sådan... Vi var glade. Vi har fået totalt glæde. Det er det. Kan bare mærke, at det er ikke noget, der skal ramme ind i et eller andet, fordi det går styr på det. Det har han.